Sådan. Vi har lige optaget et program om, hvordan vores forhold er med teknologi og os mennesker, og vi har talt dopamin, vi har talt skærmafhængighed, vi har talt skærmtid og smartphones og alt det her, og vi har også fået skudt en hel masse myter ned, men vi har slet ikke tid nok, og derfor har jeg mit skønne panel samlet her til nogle opfølgende tips konkret til, hvordan man egentlig kan håndtere det, når man møder nogle af de her ting, og også hvordan man måske kan passe lidt på sin egen skærmtid, ikke fordi videnskaben siger det, fordi det gør videnskaben faktisk ikke, og det vil du kunne høre i programmet, men fordi det kan være sund fornuft. Andreas, du talte om dopamin især i programmet. Prøv lige at fortælle kort problematikken med det, og hvad du plejer at kalde den slags. Jo, altså hvis man skal give sådan et meget lavpraktisk råd, når man render ind i den her store jungle af alle mulige folk, der gerne vil råde en og fortælle en, hvorfor telefoner er farlige eller gode, eller hvad nu er, så når det man meget tit render ind i, det er det, jeg kalder hjernekrømmel. Altså man har nogle argumenter, som er meget lige til og meget håndgribelige, skærer ned, gør det, kan stoppe efter en time, være opmærksom på, om der er andre problemer, og så bliver der lige læst et eller andet, og det skal man, så kommer ord som dopamin, eller amygdala, eller frontallapper, eller et eller andet andet lige listet ind, som sådan en markør for at vise, at personen har ret og er vældig, vældig klog. Der er så også bare forskning, som viser, at vi er enormt følsomme over for de der neuromarkører. Der er simpelthen lavet en hel række replikerede, robuste studier, som viser, at hvis jeg lige får listet ind, hey, jeg har en PhD i hjerneforskning og i øvrigt dopamin, så vil du være meget mere tilbøjelig til at tro det, jeg siger, selvom det i virkeligheden er noget pseudovidenskabeligt B. Så et rigtig godt råd, det er, pas på hjernekrømmen. Ja, det kan ligge i overskrifter, det vi stod på alle mulige steder, nogle af de her lidt populærvidenskabelige krymlede udtryk. Annemette, du havde nogle tips i programmet, som vi ikke nåede at komme ind på omkring, når vi har vores børn, som vi selvfølgelig skal opdrage ligesom med teknologi, ligesom vi gør med alle mulige andre ting, og hjælpe dem med at justere og ikke bruge for meget tid på det ene og det andet, ikke spise meget is og for meget slik. Det gælder selvfølgelig også teknologi. Ja. Når de så skal finde nogle gode apps for eksempel, jeg snakkede om det her med kvalitativt skærmbrug også, altså at man ikke kan reducere det der med at bruge en skærm bare ned til det kvantitative, altså tid, men også hvad det er, man bruger det til. Hvad vil du så anbefale forældre? Jeg vil anbefale forældre at være mere opmærksom på, hvad det er for nogle forretningsmodeller, der ligger til grund for de her apps. Og det er fordi, at de kan sagtens være designet til at maksimere mængden af tid brugt på de her apps, og det vil typisk være i de apps, som du får såkaldt gratis. Vi ved jo nok alle sammen, at det her ord gratis faktisk er decideret misvisende. Men man kan også være sikker på i det øjeblik, at den bliver givet såkaldt gratis væk. Så vil den formentlig være designet med henblik på at maksimere mængden af tid brugt på appen, og formentlig også mængden af mikrotransaktioner. Så hvis man gerne vil have noget mere kvalitetstid, og i øvrigt også gerne vil have nogle afsluttede skærmoplevelser, der ikke hele tiden forlænger sig selv, så kunne det være meget godt at insistere på rent faktisk at købe nogle fede spil og betale for dem. Spil som Florence, Gorogoa, Monument Valley osv. Vi putter alle de her links ind i vores show notes, ja, så I kan se dem og tage dem med hjem. Fordi meget af den her forlængede spilletid handler måske netop lige så meget om den her forretningsmodel og hvordan den er bygget ind i selve designet. Så det man nogle gange taler om, det er afhængighedsskabende forretningsmodeller. Men nu har vi jo faktisk lige i det her program konstateret på baggrund af forskning og evidens, at det er meget, meget svært at skabe eller at tale om noget, der er afhængighedsskabende her. Men man kan jo sige, at der er noget, der ønsker at forlænge din tid. Og at, ja, at det manipulerer på den måde. Og det skal vi være opmærksom på. Og så i øvrigt også holde tech-virksomhederne ansvarlige for, at den form for underholdning til børn især, men også til os andre, det er altså ved at være slut med, at vi kan acceptere. Og så kommer vi til dig, Christian. Er der noget, du mener, vi missede i programmet? Altså, rammer du inde med noget? Jeg synes ikke, vi fik skældt nok ud på Fortnite. jeg mener det, og det er ikke fordi, jeg er blevet for gammel til at blive dygtig til det. Det hænger rigtig meget sammen med den problematik, som Annemette, hun slår an, det her med, at den her glorificerede påklædningsdukke eller dansesimulator, den lever altså af vores opmærksomhed og af de mikrotransaktioner, vi bruger derinde. Så nu, lige for at komme den i forkøbet, for vi talte jo om Fortnite i programmet, og også om, hvordan vi måske ikke rigtig kan sige, at det er spillets skyld, at børn spiller længe. Ja. At der kunne være nogle andre ting. Hvis ensomme børn spiller computerspil, så var de nok ensomme i forvejen. Og hvis de spiller meget, så er det måske som en respons på, at de ikke har lyst til at gå ud og være ud i social sammenhæng, fordi de faktisk var ensomme. Men når det så er sagt, så kan man sige, at vi kan skælde ud på Fortnite, fordi det er en del af det, som Annemette taler om, nemlig en forretningsmodel, 100%. Der har en interesse i at få noget. Prøv at fortælle lidt mere om det.
det handler jo egentlig om, at Fortnite tjener ikke penge, når vi køber Fortnite. Fortnite tjener ikke penge, når vi spiller en runde Fortnite. Fortnite tjener penge, når vi køber et par grønne sko til 9 kroner, eller en blå hakke til 19 kroner, eller noget nyt backbling til 59 kroner, eller et battle pass til endnu mere. Og det er den her nudging, det her skub hen imod at købe bare en lille bitte smule. For hvis du har spillet 20 timer, og spillet bliver kedeligt, så lover spillet dig, hvis du bruger 9 kroner, så er det sjovt i et par timer, fordi du har fået på nye sko, og blærer dig med i skoleklassen også. Men på det tidspunkt, så har vi spillet 25 timer, og har brugt 9 kroner, så ligger det lige til at bruge 19 kroner for 3 timer, så 59 kroner for bare en time mere. Så der er den her, kom nu lidt mere, bygget ind i spillet, ja. Og den skal vi være super opmærksom på. Og den er rigtig mange computerspil, ikke kun på mobiltelefonen, men Counter-Strike gør det lidt med skins, League of Legends gør det også. Det er rigtig, rigtig, rigtig mange forskellige steder, men vi må gerne være skeptiske overfor ikke hvad der foregår på skærmen, men hvad det er for en industri, og hvad det er for et miljø, der er rundt om. Og det er nok kigen, hvis jeg skal give et råd og opsummere det meget, meget kort, hvis ikke det er for sent, det er at bevare nysgerrighed. Kig på, jamen, hvordan har barnet det? Er det glad? Hygger han sig? Snakker han med nogle venner? Og så fokuserer mindre på, hvilken PEGI-mærkning det der spil, der nu engang foregik inde på skærmen, det måtte have. Ser barnet ud til at være glad? Ser det ud til at være i trivsel? Ikke bare er det underholdt, men er det sådan hele vejen ind i sjælen og ind i maven? Er det glad? Og det konstaterede vi i programmet, Andreas, du nævnte det, det er de aller fleste børn, det er de aller fleste voksne også, eller i hvert fald kan vi måske ikke sige, det er teknologiens skyld, hvis de ikke er det. Men der er en ting, som vi ikke fik snakket om, og det var skillet mellem det, der ofte bliver kaldt vores liv online, og så den virkelige verden. Mm-hmm. Kan man tale om, at vores liv offline er den virkelige verden, og vores liv online, så dermed er den hvad ikke virkelige verden? Hvad betyder den skelnen? Altså, jeg tror i hvert fald, at vi er ved at nå til et eller andet brydningspunkt, hvor det ikke længere giver mening at tale om de der to liv, man har, fordi alting er sådan det ene og det andet. Altså, jeg er Christian, og du og jeg har tweetet i løbet af dagen, og nu er vi her sammen, og vi har ikke mødtes før fysisk. Nogensinde før i dag. Men vi kender hinanden på en virkelig måde alligevel. Lige præcis. Ja. Altså, ja, vi har allerede et indtryk af, hvem vi er selvfølgelig igennem de personer, som vi kommunikerer via de medier, vi har mødtes på osv. Du har et radioprogram, jeg har nogle gange i andre tv-programmer osv. Men der er noget virkeligt, og det er ikke mindre virkelige mennesker, ikke mindre virkelige relationer. De er bare formet af medierne, og det er måske den ting, som jeg i virkeligheden har lyst til at sige, hvis man skal beholde den kritiske brille på os, at medier former os den måde, vi tænker på, former os de måder, vi projicerer os på, den måde, vi præsenterer os selv på, så den måde, vi havde lært hinanden at kende, og det indtryk, vi havde fået hinanden, havde været andet, hvis vi bare havde gået i klasse sammen, eller var blevet introduceret til et selskab eller et eller andet lignende. Så man skal på ingen måde begynde at sige, den ene virkelighed er virkelig, og den anden er ikke virkelig. Men man skal være opmærksom på, at de former den måde, vi tænker på, og den måde, vi er sammen på, på vidt forskellige måder. Og det er der værd at have med i sine overvejelser. Og det er jo kontekst er. Også, i virkeligheden. Ja. Lige her til sidst, Anne Mette, du har arbejdet i Medierådet for Børn og Unge rigtig meget med børn. Er der nogle gange en udfordring i, at forældrene ikke forstår det her? Altså, jeg ved, at børn har en frustration. Vi snakker også om det i programmet, at du sagde, at børn kommer hen til dig og siger, vil du godt hjælpe os med at fortælle forældrene, at vi faktisk har det meget godt, eller vi ikke er afhængige? Eller det er det virkelige liv, ja. Også når jeg snakker med mine venner på skærmen. Det betyder ikke, at jeg ikke har et socialt liv. Jeg har det bare gennem skærmen. Hvad gør man som forældre for at prøve at forstå det her? Ja, altså, det er et stort spørgsmål. Jeg må sige, lige siden jeg begyndte at beskæftige mig med den her problematik og har været ude at tale med forældre om det, har mit første spørgsmål været, er det et problem, eller er det bare noget, du ikke forstår? Det er et første spørgsmål, forældre må stille sig selv. Det næste spørgsmål så er, hvis det er et problem, hvad er egentlig problemet, når det kommer til stykket? Er det selve skærmen, eller er det nogle ting omkring skærmen? Det kan også hjælpe at spørge sig selv, dels, hvad er det her et symptom på? Men også, hvad er problemet, hvis det ikke er selve skærmen? Er det for eksempel nattesøvnen? Er det vores mulighed for at have et eller andet tidspunkt i løbet af dagen, hvor vi har en rigtig samtale? Eller er det en helt tredje ting, som jeg ikke lige kan komme i tanke om nu? For eksempel en dårlig tone i computerspillene. Er problemet egentlig ikke computerspillet i sig selv, men at vores unge mennesker taler for grimt til hinanden derinde? Så er det jo der, man skal tage fat. Hvis det for eksempel handler om nattesøvn, så er det jo ikke et spørgsmål om at reducere skærmtid. Det er et spørgsmål om at have nogle regler for, om der skal ligge en telefon eller en computer ved siden af sengen. Og det er jo et godt råd, for eksempel. Ja. Lad være med at have telefonen ligge ved siden af sengen. Det skal hverken forældre eller børn have. Det er simpelthen en dårlig idé, også for søvnkvaliteten. Ja. I kan også gå ind og stille jeres telefon på sådan en nattetid.
hvilket skruer ned for det blå lys i telefonen, som er noget af det, der også messer lidt med vores hjerne i forhold til nattesøvn. Og der er masser af flere tips, og jeg prøver at samle så mange af dem, som jeg kan, ind i vores show notes i dag, fordi det har virkelig været et kompakt program med efterfølgende anden del her. Men tusind tak til jer, fordi at I var med både første og anden del. Tak skal I have. Selv tak.